Okay, så i dag, der skal vi kigge, hvilket hul Garfield går først ind i, og hvilket hul han går sidst ind i, eller et eller andet. Garfield! Okay. Han kommer. Garfield! Kom så, Garfield. Ui, ja, så Det var det nederste hul. det der. Han valgte det her hul. Og så Hvad for en så han væltede lidt det hele. Han væltede lidt det hele, men jeg gør vildt, det har du fortjent. Jeg gør vildt, det du har fortjent. Du fortjente det. Okay, så vi Der kommer kamel. Vi giver ikke kamelgodbidder. Så ja, jeg skal lige. Og så får vi nej, kaffe. Og så får vi. Victor, han lukker. Nej. Nej, I må ikke ødelægge hullet. Prøv at se, nu går vi sådan her. Altså, kaffe. Du kan ikke holde det her hul. Det er lukket. Garfield, det her hul, det er lukket. Så var sygt. Du kan ikke gå igennem det der. Ja. Han kom igennem det. Oh my god, hvad han går. Hvad for en firkant er det? Hvor er det her? Igennem hver eneste hul. Og så gør vi sådan her. Kom så, Garfield. Oj, der kom han. Der kom han. Nej. Nej. Det var den forkerte kat. Nej. Nå, forkert kat. Jeg tror lige, vi prøver igen om 2 sekunder. Så vi har lige skaffet karamel af vejen. Garfield. Ja, du har været der i lang nok tid herude. Garfield, god ud. Garfield. Garfield. Come on. Ja, sådan der. Så ned. Ja. Og så tager vi dem. Og så Og så smider smider vi dem ud. Oj. Han hoppede igennem hullet. Jeg var bare lige lidt for langsom til at Tror du, den er korte. Tror du, det er den her disk? Ja. Ja, det er sko, der Sådan går. der. Så tager vi bare den der pose, som står her. Ja, så skal vi lige have posen. Og den der gang, så husker jeg lige at filme, hvor han går ind hen. Altså, er han derude, eller er han skrevet? Han står lige derude. Garfield, du skal hoppe ind af det her hul. Det her hul. Så lige de sidste 2 guldbidder. Læg den lige der. Han hopper lige efter dem. Han hoppede hjem det hul. Ja, glemte jeg så optage. Det mener du ikke. Jeg ved ikke, jeg tror jeg pegede på grødbiderne. Jeg hoppede i hvert fald gennem det der hul. Kæft, hvor er jeg dårlig til at optage det. Jeg bliver nødt til at optage på hullerne, ikke grødbiderne. Ja, du skal optage hullerne. Så Så Garfield, så skal du lige ud igen. hopper han ud uden nogle grødbider. Ja, det er et problem. Garfield, du skal op igennem det her hul nu. Men jeg bliver nødt til at kaste nogle grødbider ud. Garfield, du skal op igennem det her hul. Du må ikke gå ned i de der huller. Nej, du skal ikke derned. Nå, Garfield, nu kommer du tilbage igen. Oh my god. Så Garfield, Men det var epic. de her huller, de er lukket. Der kommer du ikke igennem. Var det hul ikke også lukket? Jo, den har han taget. Den er faldet ned. Ja, sådan der. Og så går vi sådan her. Gør vi? Garfield, vi mangler dig i det her hul. Jeg giver ham lige en godbid. Hvad så, Garfield? Og så går vi sådan her.
Så gør vi det. Garfield. 3 godbidder nok, hvis han hopper igennem. 3 godbidder. Kan du Han nok skal lige gøre med drop. Og blive ved med at droppe Se dem. Garfield. Bare blive ved med at droppe dem. Oh. Der er en, der kan se guld. Jeg kan ikke engang filme ham, på grund af, at han har blokeret alle hullerne. Garfield, der er snacks her. Ja, bare lad være. Han ved, hvor det er. Han ved, hvor det er. Ja, der er snacks lige der. Han er klar, ja. Han er klar til at hoppe lige om lidt. Og lige om lidt, så siger det hopla, og så kommer han. Kast mig igen. Så han går væk. Garfield, kommer du tilbage igen? Nå, han sidder lige der og venter. Altså, hvad tror du, det er gratis godbidder? Han er op. Garfield? Garfield? Hvis du bare bliver ved med at droppe dem, så tror jeg, han kommer ind. Kom så, Garfield. Du må have lyst til det. Han gider bare ikke mere. Nej. Jeg... Tykkebød. Tykkebød. Nej, du hiver det ned, så nu. Jeg er en dårlig Garfield. Og så sætter man den op igen. Er den i de der små huller? Nej. Magnus, er du klar? With one left hand. Så kan du ikke. Så ja. Så Ej, han står lige derude. han giver op på livet. Altså, er det det? Han gider ikke mere. Garfield, du kommer igennem det forkerte hul. Garfield. Han prøver bare igennem. Ja. Garfield, det forkerte hul. Du går igennem det forkerte hul. Han bare prøvet igennem, så... Nå, kan du lige smutte tilbage igen? Så, nam. Ja, tilbage igen, Garfield. Garfield, tilbage i hullet. Tilbage igen, Garfield. Garfield. Se. Garfield, kig på den. Nej, vi skal prøve på ham igennem endnu det der hul. Ja, det var det forkerte hul igen. Og så... Der lå. Garfield, der er lukket der. Du kan ikke komme igennem. Garfield, hop igennem det der hul der. Det store hul. Vi prøver lige en gang til. Der røg en. Garfield. Altså, det var meningen, at det skulle være, hvad han hoppede igennem først, og hvad han hoppede igennem sidst. Nu føler jeg bare, at vi kan få ham igennem. Han ved godt, den er der nu. Han kan høre det. Prøv at kigge på ham, når jeg dropper den. Ja, Garfield, han kunne ikke de sidste huller. Så ja, vi vender tilbage om 2 sekunder, så laver vi lige noget nyt. Vi ses. Okay, så vi... nu har jeg lavet nogle huller, sådan helt nede i bunden, som han godt kan lide. Og så skal vi kæmpe, at han kommer igennem dem. Og han prøver at ødelægge det. Han kom igennem. Vi fanger ham lige i 2 sekunder. Okay, så han er blevet sat ned igen. Nej. Hvordan? Okay, Garfield, hvis du går igennem et mere hul, så lader du fri. Kom her. Kom. Kom, Basse. Okay, han er på den. Jeg holder den lige, så ikke han ødelægger den. Jeg tror, det gælder, hvis han hopper over på grund af det. Jeg har ikke set den strategi før. Kommer han igennem? Det tror jeg ikke. Hvad? Jo, nej. Han ser ud, som om han er professionel. Ja, må jeg blokere lige det der. Sådan der. Garfield. Du kan have over.
Okay, så du kommer over, så er du fri. Ja, du kan jo stille det deroppe, så hopper over. Så er du fri. Jeg tror ikke, det er det, der duer mig at lukke den igen, den der. La vida es un Jeg har det dårligt for. Jeg har det dårligt for mig. Nej, det er Må jeg gerne lige give ham en hen? Nej, jeg giver mig Det er jo ikke sjovt. Han synes jo ikke, det er sjovt længere. Hvis du kan komme ind under. Hvis du kan komme ind under, så får du point. Yeah, du skal lige... Det er faktisk ikke så langt. Okay, så... Garfen han gjorde det. Han gik igennem 2 af hullerne. Så kun et hul. 2. Han gik igennem et hul 2 gange. Og så gik han under. Og det godkender jeg. Så... Ja. Garfen er god. Okay, så nu gør vi lige det samme med Karamel. Ikke med den første, men... Det er impossible one. Den umulige. Kom med. Du vil gerne ud, ikke? Kom nu. Du vil gerne ud. Jeg ved det. Nej, du skal ikke derned. Kom. Kom nu. Ja. Et jagtspiller nu. Så prøver vi lige at blokere den her. Jeg kan den på. Okay, så Karamel. Nu er du på det sidste hul. En af de 2. Ja. Jeg ved, du gerne vil ud. Ja. Ja. Oh. Træk hovedet igennem, men det virkede ikke. Du må gerne hoppe over. Men det var det nu. Skal vi prøve? Den er blevet større. Den er blevet større. Det kan du godt komme igennem. Det er easy peasy. Kom nu, Karamel. Det er det, du ikke. Oj! Ej. Den hvor. Den var gang. Igen. Hvis du kom ind under det her, har du vundet. Oh my god, den bravo var igennem. Okay, så I vandt. Vi skal have. Det kan man gøre det på en eller anden måde.
ses.